Nå, hej Mikkel. Goddag Christian. Altså, er du klar? Ja. Det vi sidder her, det er med sådan en rød bandit her. Vi fik uddelt af en person, der hedder Chili Claus. Hvilket af mig, så jeg uddelt til mig selv. Ja. Vi glæder os. Ja, og vi har tænkt os at smage hende. Vi deler den der. Vi skal huske at skylde den jo. Jamen ikke? Jo, det er vigtigt. Sådan der. Ja. Sådan der, at vi ikke får nogle bakterier. Ja. Fordi Det der er er rotter i den. Så skal jeg lige... Ja, det er en kaskær, så var det sådan... Så skal vi huske at dufte, om den er god. Ja. Åh shit, man. Den klarer sig der med næsebord på duft. Den er god. Den er fin. Så sparer jeg lige på midten, fordi at jeg synes, det er snyd, hvis det er, at jeg får de kernerne. Ja, det er rigtigt. Selvfølgelig, det er jo det, der er bedst og sådan noget, men jeg har taget den der... Er det der smager noget? Ja. Er det den der frugtsmag, der er blevet? Ja, den der, hvor hold kæft, den slimet. Den der lidt slatten, ikke? Jo, den er lidt slatten. Det er heller ikke lige sæsonkvalitet, det må jeg sige. Jeg plejer normalt at høste dem her, der er november og sådan noget, men ja, de der, de gror nemlig sådan nogle her. Skal vi eller hvad? Men skål. Skål. Husk at tygge godt. Skal jeg nok. Det er en god frugtsmag. Synes du ikke? Jo. Ser du den her, hva'? Ser du, jeg har spist så mange chili, at jeg slet ikke kan smage det her. Nej, den smager sgu ikke meget, egentlig. Men man tykker den godt, jo. Ja, det gør man. Hun tykker den er rigtig fint. Og så du ser altså, den er lidt varm. Ja. Og, jeg har det varmt herovre i den her side her. Det er sådan noget, de spiser på en arktisk. Er det for at holde varmen? Ja, det er det. Oh, nej. Det virker. Ja. Ej, det er godt. Men den sidder fint. Den kommer lidt senere, gør den ikke? Jeg synes, toget er på vej nu. Jeg synes, jeg skulle tisse. Skal du? Nej. Men jeg skal lige holde pause. Eller hvad? Ej, jeg har det helt fint derovre. Nu har jeg også syg igen. Mikkel, kom lige herhen. Du skal jo være herhen, jo. Det var bare fordi, der lige nogen, der ringede på døren. Og hvem var det? Det var præsten. Jeg havde sagt, at jeg skulle skrive. Jeg har lidt fortrudt, jeg kun har trykket på den i den ene side nu. Der var du heldig. Jeg har ondt i hele munden. Det kommer fandme lige til stille, den der. Der er Mikkel sgu helt gået væk nu. Jeg tror, vi stopper her for i dag.